Hej alle sammen, der har man her, og i dag så skal vi spille Alien Swarm med Cute Geek Face og Fail Fox. Sig hej. Yay. Det er mit hej. Blaus. Nå, det er mig, der skal åbne. Nå, du tager dig ned. What the fuck? Okay. Hacker time. Er I klar? Nu kommer de! Yeah. Kom så. Oh shit. Kom så. Katrine. Dø, bitches. Eller dø, dumme aliens. Jeg kommer, kommer til at kalde dem for zombier. Kommer I? Ja. Yeah. Ej, jeg skal nok beskytte jer. Ej, kom. Au. Ah, baby, bare. Dø. Ah. Åh, pas på. Dammit. Dø. Jeg skudder da ikke nogen, hvad sker der? Nå, vi kan skudde af. Boom. Vi mangler en svejsejr. Hvordan gør man det? Fuck. Tryk på 4, tror jeg. Eller shift 4. Shift 4. Nej. Kan du ikke? Hvad sker? Nej, det sker ikke. Åh oh, shit. Hvad laver du? Du skal ikke skyde mig. Oh, baby. Det er dig, der går. Det er fordi, vi skulle åbne den på en anden måde, men okay. Yep, I bruger bare jeres krudt på det. Det er måske lidt dårligt. Jeg har ammo, hvis det er. Nå, det er fint nok. Nej, men du ikke skal ikke lægge den ned nu, vel? Nå, lige meget. Vi skal ikke bruge dem endnu. Så, go, go, go. Hvorfor ikke nu? Det er lige meget. Vi kan bruge det nu. Nå. Oh, shit. Ah, dammit, dø! Kom, vi skal bare videre, Kommer I? Yeah. Fuck. Oh, shit. Reloading. Hvor? Er I hernede? Kom nu. Skal jeg hjælpe jer? Kom så. Oh shit, yeah. Tryk på 1. Fail Fox, yeah. Tryk på 1. Det gør jeg fandme. Åh, nu dør du snart. I know too. Ah, for helvede. Jeg troede du ville være lægen. Okay, det er ikke godt det her. Hvordan helvede var det nu jeg smed en health pack? Ah. Okay. Oh, sorry. Bare videre, kom videre. De kommer hele tiden, det er derfor. De kommer hele tiden. Vi skal bare videre. Okay, nu skruer jeg lige lidt fremad her, så smadrer vi dem. Ja, ja, kom her. Hvor er I henne? Løb med jer. Wow, det lagger helvede til. Oh. Damn, det lagger. No. Der er ikke mere ammunition. Oh, damn. Hvorfor siger du? Nu kan jeg godt bruge noget ammoni. Ammo. Ja, jeg henter noget her. Oh shit. Ammo, det er klart. Hvad skal jeg skyde? Skyd nu! En! Okay, jeg skal lige sætte den her våben op. Sådan der. Nej, jeg gider ikke sætte den derovre. Pas på. Jeg tager lige noget ammo frem. Ja. Jamen det har du gjort. Nå, det er nemlig så fint nok. Nej, fint nok lige meget. Okay, bare gå i gang med... Ja, bare gå i gang. Dø. Sådan der. Har du gjort det? Ja. Sådan der. Bare bliv hvor du er. Tag over på den anden side. Hvis de kommer, okay. Kommer de derovre? De kommer derovre fra nemlig. Så de kommer i en kæmpe flok nu. Well shit. Døde de? Okay, gør de ikke. Au, au, au. Der er ammo her, hvis der er. Vent. Hvad er det sidste? Den der.
Den er bare videre. Bare videre. Okay. No. Yay. Nogen døde. Jeg kan godt lide, at du siger no. Det var fordi, at Failfox døde jo. Lol, has earned achievement hat-trick. Nå, du var altså dig, der dræbte mig. Undskyld. Var det mig? Jeg ramte også dig en hel del gange mere nok endnu. Ja, okay. Fordi jeg går helt i fuck og bliver helt forskrækket. Ja. Go, go, go. Go, go, go. Blev du genoplevet egentlig? I nu, tænker jeg. Hvad? Er du i live nu egentlig? Det går derude. Okay. Det tror jeg nok, man er. Okay, fanden nok. Men det er bare, en af os skulle være en læge, det ville være bedre. Ja. Nå, det er fint nok. Jeg troede, at... Jeg håber, at vi kan overleve det her, så. Come on. Skal vi i gang med missionen igen? Ja, ja. Vi skal videre. Det eneste, vi manglede, det var lige en medic, men det var ikke særlig godt. Åh, nice. Okay, jeg er lige medic nu. Nu er jeg medic. Jeg vil være ham der. Og så tager vi en pistol. Og så tager vi en dual gun. Hvor er dual gun? Der. Sådan der. Og så skal jeg lige have liv. Sådan der. Awesome. Tager du en health pack? Ej, lige meget. Glem det. Jeg tænker på at sætte brug... Ja, jeg tænker på at bruge en eller anden form for svejser, men det er lige meget. Nå. Det er lige meget. Det behøver vi ikke. Så, yeah. Let's go. Go, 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 go. Oh, fuck. Vi skal også bare fortsætte herfra, fordi at de kommer hele tiden. Gør de? Ja, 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 ja. Hvordan får jeg for min life? Dammit, de lagger det her helt vildt, det er helt sygt. Lagger det? Ja. Wow. Det er sikkert et dårligt net. Åh, undskyld, jeg... Nå, det er fint nok. Bare se til, hvis I mangler noget liv. Ja. Kom her. Wow, der var det. Hvor kan jeg så ringe? Der er hun, okay. Oh, undskyld. Hvis det var mig, der skød ind. Nej, det er fint nok. Wow! Dammit, jeg har godt noget af mig. Tak. Oh shit. Get a live, get a live! Du skød mig! Nej, shit. Sådan der. Nogen, der mangler ammo? Nej. Nogen, der mangler en health pack. Der er en her. Jeg mangler ammo. Nå. Jeg tror, jeg har en til. Det er fint nok. Jeg skal lige vise jer en helt sej trick nu. Og så her. Hvis I er her, ikke? Så går jeg bare sådan her. Sådan der. Tada. Lol. Snap. What the fuck, hvad skete der? Lol, wow, den skyder! Stop med at skyde mig! Hvad sker der her? Holy shit! Hvor flytter den så? Det er ikke set for det der! Hvad er det? Kommer I? Jamen! Come on! Come on, come on, come on! Come on, come on, kører det. Jeg mangler liv. Der. Ja, han lavede den. Ved du hvad, jeg faktisk skal bruge et knappen, og så vil jeg... Oh shit. Så vil jeg... Ja, have en health pack. Sådan der. Så tager vi. Kom i. Klump. Hva? Jeg klump. Ja. Ja. Jeg kan godt huske, der er slow motion her. Ja. Whoops. Er der nogen, der har en... Det har du ikke, nej. Okay, fint nok. Din.
Like a boss, like a boss. Wow, mega lag. Wow, ja, yeah, lag. Oh shit. Die, motherfucker. Altså, der er børn til stede i går. Nej. Yep. Give me some sugar, baby. Ah. Yeah, this. Det er næsten endnu mere besværligt, når det er så emotionelt end det. Endelig går det hurtigere. Ja. Yeah. Det lagger lidt. Damn, det lagger sindssygt. Ja, jeg synes også, det lagger. Drenge. Ups. No. Jeg skulle have taget kun og hele dig. Nja. Die. Oh, damn. Damn, det lagger. Nej. Nu har vi mistet connection. Yeah. No, vi mistet. Jeg kan lige stå foran. Wow, what the hell. Nej, hvorfor mistede jeg liv? Stop med at miste liv. Ah, fuck. Det er snyd. Det er snyd, det der. Jeg var altså ikke klar. Lad os bombe bag dig. Skud ud. Ah, shit. Brug højreklik-tasten. Brug højreklik-tasten for at slå. Åh, okay. Jamen, nu dør du også. Okay. Det gælder ikke det her. Det er lagget for meget. Ja, det gør det. Det må alle sammen være enige i. Ja. Yeah. Yeah. Godt så. Jeg blev på den. Tror det, fordi det er mit dårlige net, der lagger. Kan det være? Hvad kan det være det? Det tror jeg lidt, eller jeg ved det ikke. Åh, oh, ja. Shit, du er level 12. Ja, jeg sagde, jeg har spillet det før. Jeg tror også, det er også det er fordi, at hvis man kommer op på max level, ikke, så kan man vælge at starte forfra med sin level, så får man sådan en medalje for det. Oh. Så jeg er ret en stor ekspert i det her. Har du så klaret hele spillet før? Ja. Nå. No. Det er meget nemt. Skal vi spille igen, eller? Det kan vi godt, eller skal vi vente med... Eller er der nogen andre? En af jer, der kan lave... hvad det hedder? Gruppen? Nå, no, jo, det kan jeg godt. Skal jeg gøre det? Yeah. Så, and we back. Åh, hvor dejligt. Den her nu glider spillet meget nu. Det gør det ikke for mig. Okay, lidt gør det jo, men. Bare videre. Videre. Go. Okay, ja. De kommer hele tiden, så I skal ikke forvente, at de forsvinder. Nå, okay. Men så kommer de bagved en og alt. Men de skal bare fortsætte jo, det der er meningen. Nej, de lagger for mig. Det er lækker for mig, det er lækker for mig. Det kunne man se. Åh, bagved dig. Okay, I kigger bagud, mens jeg kigger fremad så. Okay. Ah, shit. Jeg kan ikke koncentrere mig. Hvorfor ikke? Er du med, Katrine? Ja. Men I bliver bare tilbage. Eller I kigger tilbage, mens jeg skyder fremad. Ja. Yeah. Dammit, jeg er ikke så meget. Ja, undskyld. Hvad? Ah, dammit. Ah. I need a weapon. Oh, shit. Jeg mangler skud. Ammo? Eller ammo, yeah. Ja. Ha, jeg fik det ikke. Oh, let's go. Thank you. For healing. Nå, hvis du er med dig! Om med dig! Så gør vi bare det samme igen. Kom så. Da. What the fuck? Hvad spørger du bag jer? What the fuck? Hvad laver du, Tommy? Oh my god. Giga noob, man. Ah, for satan. Kom, Katarina, vi skal videre. Du er nødt til at forlade ham. Shit, nu dør jeg også. Videre. Bare skynd dig. Jeg hjælper dig.
Nej, jeg healede dig lige før! Jeg vil gerne blive healet! Løb! Løb! Løb, Harmon! Og så vender jeg lige ved for. Oh, fuck! Jeg sad bare en dag til mit døde, så kunne jeg ikke koncentrere mig. LOL! Dem er døde! Nej, jeg ved ikke. Sådan der. Ej, det var mærkeligt. Jeg gik også ind i den der ting der. Ved kanten der, men så var der ikke noget, der skubbede mig, eller ikke noget, så jeg... Det var ikke noget usynligt. Ja. Nå, nu gør jeg det lige. Wow! Men så gør jeg det bare alene. Det kan jeg sagtens gøre. Det er bare irriterende, at jeg ikke har så meget skud. Tommy, du har et lækkert lige af mikrofonen, okay? Lol. Slow motion. Jeg er klar. Hvad er det, at de kommer også bagfra? De kommer alle steder fra. Okay, jeg har en idé. Sidder her, og så kan I komme til mig. Helt alene. Du, jeg står og skyder dig. Kom til mig, baby. I'm gonna kill you. What the hell? Jeg står og skyder jer. Reloading! Kom så. Kan I fange mig, hvad? Jeg skal nok komme forbi jer alle sammen. Because I'm a boss. Like a boss. Så, whoa! Så skal du beatbox, Harmon, imens du spiller det her. Okay. Jeg skal lige... Nej, jeg skal lige først vinde levelen. Når jeg først har vundet den, så... Ikke noget men, Harmon. Okay, kom bare. Wow, wow! Så dør når du smadrer jer. Hvad skal vi spore? Sådan der. Yeah. Kom så til mig. Jeg smadrer jer alle sammen. Hvorfor kigger den opad? Stop med at kigge opad. Hvad? Dammit! Mm. Må vi gå bare helt hjemme? Ellers skal jeg... Dammit! Ah, dø med jer! Du skyder mig, når jeg skyder jer. Åh, no! Jeg kommer til at hylde mig selv, mand! Shit! Så skyd dog! For satan da! Jeg kan få skud tilbage! Yeah! Jeg er så tæt på at vinde her! You can do it! Dø! No. Damn it! No. Det gælder ikke, det lækker. Det lækker faktisk. Connection problem, what? Lol. Ja. <Yeah. laughs> What are you saying? Hvordan kan det være connection problem? You say me. No. Genstart. Hvordan kan det altid være? Jeg tror i dit navn, Harmon, der står Naruto. Lol. Ja, jeg tror altid Naruto. Nå, nej. Altså det vi skal gøre, det er at komme igennem alt det her. Og så lige her, der dør vi. Det er fordi Tommy han var dum, nej. Undskyld. Hvad laver du? Du skal ikke dø lige her, vel? Det er det vigtigste del. Det du skal gøre, det er at gå forbi alt det der, og så hen her til... Er du med? Ej, det er sådan en plan. Godt så, den start. Okay. Let's do this. Men så tør jeg altså ikke gå ind i den der kant igen. Okay, så bare lad være. Men jeg kan lide, at det er Fail Fox, eller Katarina, hun gjorde det. Åh, oh, goddammit. Undskyld. Jeg kan godt lide, at du kalder Katrine for Katarina. Og jeg kan godt lide at optage det her. Jeg kan godt lide, at jeg er ingeniør. Okay, nej, fuck.
Okay, jeg tager en anden våben. Tommy kan godt lide Fat Dragon. Ja. Okay, jeg tager et andet våben, så ser vi om det virker. Hey, du level 3, tillykke! Yeah, Tommy er totalt magisk. Ja. Yeah. Og Tommy er level 9 nu. Yeah. Are you ready? As ready. Go, go, go. Hey, sexy POD. Eller Tommy, yeah. Kan du ikke lige skifte dit dit sekundære armor til en eller anden form for machine gun ting? Eller ikke machine gun, Sonic her? Yes, en century, er det ikke? Jo, century gun. Jo. Nice, gør det. Men hvad med noget ammo? Det har vi fået brug for. Nå ja, det var nok, så bare skifte tilbage igen, ja. Kan man ikke Nej, det kan man ikke der. Nå. Nej, bare skifte tilbage, så ja. Det er en god dag. Det er bare i tænden, at vi ikke har den fjerde person med, nemlig. Ja, yeah, der kunne vi have fået Christian med. Ja. Yeah. Nå, jeg er klar. Åh oh, ja, nice nok, tak for det. Det var da sjovt. Yeah. Så må du bare sige, når jeg skal bruge. Yeah. Bare videre. Lad være med at tænke på dem. Oh shit. Okay, det, okay, det I skal gøre, ikke op? Det er bare at videre gå den her og bare smadre dem. Wow, lag. Det er fordi, det er mig, der har den her våben. Oh shit, jeg healer dig! Som ikke virkede. No. Hvor er du henne? Jeg kan ikke se dig! Shit. Jeg er på dig, hvad er du da? Oh damn, det var godt nok at køre. Mega lag. Syretrip. Det var lidt dårligt, det der. Mega lag. Jeg kan godt lide, du har et liv tilbage. Oh shit. Du kan godt, Tommy. Gør det for vores skyld. Yeah. Bump. Au. Hvad? Ah, hvad laver du? Gå med. Du har ikke så meget af liv tilbage. Do it, bitch. Do it. No, okay. Gå nu videre i stedet for at blive der. Go, go, go. Man kan få dem alle sammen. Han har det ikke særlig godt. Nej. Ej, det er lækker. Okay. Wow, læk. Oh my god. Ja, hvorfor lækker det? Gyldig nok. Total god start. Ja. De er så gode. Ja, yeah, man. Jeg er bare så god. Du, du, du. Jeg er bare så god. Måske må jeg prøve at lave den? Vil du prøve at lave den? Ja. Yeah. Okay, fint nok. Måske lægger det ikke mere. Det lægger i hvert fald ikke for mig. Okay, fint nok. Lad os bare prøve. Åh, oh, shit. Dammit. Hvorfor skød den ikke? What the hell? Hvorfor skød den ikke? Nu er Ups. Jeg sagde, vi skulle tage den på let. Nej, det er ikke det. Det er fordi, den fejlede med at skyde. Hvad sker der nu? Nu lægger det. Shit, man. Der er mange. Nu er du alene igen. Det lækker for mig. Nå. Døde I alle sammen? Ja. Åh, god. Okay. Hvad? Katrine gider ikke mere. Nej, lad mig ikke gå. No. Jeg elsker dig. Nej. Jo. Du må ikke gå. What did I miss? Everything. Oh, I feel so loved. Uh-oh. Smule med dig på en frit, ej. Skulle det være en pomfrit, eller hvad sagde du? Ja. Nå, så hørte jeg rigtigt. Jeg kan godt lide pomfrit. Nu lægger det for mig, for satan. Okay, så bare send på let, så... Nå, nej, men... Var det ikke meningen, vi skulle gå ud, eller? Nå, Katrine vil ikke mere, eller hvad? Nej, eller... Vil du? Det laggede for meget til, jeg synes, det er sket. Nå, laggede det stadig? What the hell? Det er mega underligt. Nå. Kan vide, hvad det er for, det lagger? Ja. Det er ikke på grund af, at jeg optager... Nej, det er, hvordan skulle det være, hvordan jeg optager med Fraps? Det laggede for mig, fordi jeg optog med Fraps, men det kan ikke være på grund af det, tror jeg. Nå. Tror jeg det? Nej. Hvorfor lagger det her? Sådan der.
Lol, jeg kan tegne en pik i spillet.